Hej alle sammen og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag spiller vi simpelthen et map. Jeg ved ikke om det kommer til at være en multi-episode, eller multi-part-serie eller et eller andet. Jeg tænker egentlig bare, at det kommer til at være sådan et sjovt minimap, vi lige kan prøve. Det handler simpelthen om, at vi er fanget på denne her ø, og så er der en masse kister med biomes og items og alt, hvad vi nogensinde kunne vil have. Men der er twist jo. Vi skal prøve at klare gamet. Vi skal prøve at finde alle stederne. Vi skal prøve at explore alt, få alle items, prøve alt det der. Og så skal vi bare på en almindelig skyblock med kister. Og det er en virkelig sjov challenge, som jeg gerne vil prøve selv. Så ved I hvad? Det er det vi gør i dag. I dag prøver vi at spille det her map. Ikke klare det, ikke gøre nogen af de ting. Bare prøve at spille det. Jeg har ikke selv lavet mappet, så jeg ved absolut intet. Bogstaveligt talt intet. Jeg har nogle gæt om, hvad man skal gøre, men jeg kan jo ikke vide noget for certain. Så jeg tænker til at starte med, at vi prøver at lave en infinite water source, for jeg kan se, at de har givet os 2 isblocks. Og så skal vi nok lave en generator bagefter. Jeg tror, vi gør sådan her, hvad jeg gætter på. Bare hele vejen rundt om. Og så... Og så placerer vi det der her, og så det her. Så hurtigt vi overhovedet kunne. Og så tror jeg egentlig bare, at vi skal mine noget cobblestone. Og progresse. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil stå her og mine en smule cobblestone, og så kommer jeg tilbage om lidt. Godt, vi har fundet den første nye ø. Og det ser ud til at være denne her ø. Med et nyt slags træ, lidt dirt. Og hvad det her heroppe, det ser ud til at der er wool og en kiste. Oh my god. Vi får meget godt loot til at starte med, vil jeg sige. Og en blaze rod. Altså vi kan, enderdrag, du kan bare vente der. Vi tager også lige noget wool til et bed. Det tror jeg vil være ret godt af her. Og så tænker jeg, at vi skal have noget der træ her. Og noget der, hvad det nu hedder, dirt. Jeg kan også se, der er rooted dirt. Det er dejligt at vide. Jeg har nok brugt mos eller et eller andet til at gro det. Jeg håber bare virkelig, at vi kan få mos på en af øerne, fordi mos er en virkelig dejlig ressource her. Og jeg vil gætte på, det er her. Det er bare, jeg håber, vi får det i det her, altså. Trods alt, jeg ved jo ikke, om I gider at se det her. Det må være jeres beslutning jo nede i kommentarfeltet. Og så håber jeg egentlig, I kan lide vores hardcore-serie, eller vores modded hardcore-serie hedder det faktisk. Fordi det føler jeg, at jeg bruger ret lang tid på per episode, og jeg ved godt, at de ikke alle sammen ser den. Der er faktisk ikke særlig mange, der gør det. Men jeg synes, det er personligt selv, den jeg har det sjovest med at lave. Så det er den, som jeg laver mest af. Eller i hvert fald grinder mest i. Det skal jeg bare vide. Og jeg har også udgivet en episode i dag. Jeg tror ikke, den er kommet hen på, hvad det nu det hedder. Homepage. På børne-homepage. Men for andre folk gør den. Men vi tager det her campfire her. Og så er det bare, at jeg grinder videre med at få noget mere sten, så vi kan komme til andre øer. Okay, vi tabte for første gang til et skelet. Ude på den der ø. Men vi har noget wool, og vi har alt muligt til, at vi godt ville kunne klare dem. Dog skal det lige siges, at det er ikke rigtig noget træ. Så jeg tænker lige, at vi laver en seng så hurtigt vi kan. Og så prøver vi simpelthen igen at gå derover. For jeg vil ikke lade mig blive defeated af 2 skeletter. Der var nemlig en skeleton spawner, hvilket jeg ikke havde set den, da det var, jeg startede det. Så jeg vidste ikke, den var der. Og det var den. Ja, I kan sikkert selv regne ud, hvordan det gik. Og nu er det jo nat, så det er vel også lidt irriterende. Ja, det går ikke så godt lige nu. Men vi vil klare det. Jeg tror på os. Jeg har også fundet den der endø. Dog har vi ikke klaret den. Men vi har faktisk diamonds på os, som vi fik fra den anden ø derovre. Så jeg håber, at der ikke er sket noget med dem. Jeg tænker lige, at vi laver en bed. Så sover vi. Sweet dreams har vi nu fået. Det er da dejligt. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi løber derover så hurtigt som vi kan.
uden nogen items. Bare for at være på den sikre side. Jeg synes, det er en virkelig, virkelig sjov verden. Og jeg er glad for at have opdaget den. Lidt ked af det, at jeg ikke opdagede den tidligere. Okay, det er derfra. Oh no. Jeg har fundet, hvor vores items er. Og de er ikke i et godt sted. Okay, kan I ikke bare eksplodere? Bare lige sådan, så det er, at jeg kan komme af med jer. Okay, jeg overvejer næsten. Skal jeg ikke tage fjerne dem her? Okay, så vi har mistet lidt af blocks, forstået. Det er der ked af derovre. Men vi har stadig ikke mistet det her. Det var jo tydeligt det mest vigtige. Okay. Lidt dårligt fra min side. Okay. Pyha. Vi overlevede, og vi har vores items. Dog, den her kiste her, den er nok en smule ødelagt. Og vi har ingen måde at komme op her, så jeg tænker egentlig bare, at vi bruger nogle planks. Jeg ved ikke, om der er en kiste deroppe, men jeg tør ikke engang prøve at tjekke. Så jeg tænker bare, at vi løber herover igen. Altså, der er nogle virkelig flotte biomes, kan jeg se, og nogle flotte ting, vi kan vel kunne explore, men ja, ikke noget, vi lige nu kan klare. Så vi har 7 iron, og hvad skal de bruges på? Jeg tænker nogle tools. Så jeg tænker, vi tager en pickaxe, en axe, og så har vi stadig en left. Okay, det er da dejligt. Nu skal jeg sætte diamonds hver ej. Jeg venter på en pickaxe. Nå, men jeg prøver at gå videre til flere øer. Okay, alle sammen, jeg er tilbage. Vi har allerede blaze rats nok til faktisk vel kunne enter end portalen. Alt vi faktisk nu bare behøver, det er ender pearls. Hvilket gør, at det her map faktisk, jeg tror vel være et af de her maps der, som folk, hvis de vidste, hvor ender pearlsene var her på mappet, fordi de har spillet det før, så tror jeg, det er et meget speedrunnable map. Og jeg kunne godt prøve at se en dag, om jeg kunne lave et speedrun på det her. Det ville være ret sjovt. Fordi at jeg tror, det er virkelig nemt. Det sværeste bliver nok Enderdrag-fighten den selv. Det ville være ret sjovt, hvis de faktisk havde lavet det om. Sådan så Enderdrag-fighten ville være på en kiste. Forestil jer lige det. Enderdragen på sådan, hvor det hele bare foregår om på en kiste. Det ville nok være det sjoveste her i nye år, eller hvad? Nå, men jeg blokker mig op her, og så tror jeg, vi skal derover. Jeg kommer tilbage om lidt. Oh my god, jeg har lige fundet ud af noget. Prøv at se det her. Den er allerede lightet. Jeg ved ikke, om det er med vilje, eller bare noget, som er sket ved en fejl. Men uanset hvad det er, så vil jeg da bruge det. Jeg synes, at det kunne være mega sjovt at se, om vi bare lige kunne prøve Enderdrag-fighten. Jeg ved godt, at vi ikke kommer til at vinde, for så god er jeg slet ikke til gamet. Men bare prøve, det lyder sjovt. Okay, vi har en hel del items her, som vil kunne bruges. Men har vi noget sådan helt substantial, noget som vi vil kunne bruge så meget, at vi godt vil have en chance for at kunne vinde. Måske har vi noget over ved vores crafting table. Det kunne bare være virkelig, virkelig, virkelig sjovt. Jeg tror aldrig, jeg sådan har prøvet at klare Enderdragen i nogle slags challenges. Den eneste gang, jeg sådan rigtig har klaret Enderdragen, det har været på Bedrock Edition med mine venner. En gang, hvor jeg cheatede, og så en gang her på kanalen. Okay, så skal vi tage dem her på. Det tror jeg. Så tror jeg, vi har dem her. En iron axe til, bare for en sikkerheds skyld. Lyder det ikke fedt? Jo, det tror jeg. Det tror jeg er the way to go. Det er det, vi gør. Så en bed kan vi måske bruge til at eksplodere den. Altså, der er så meget fedt noget. Og at det kunne bare være så sjovt. Se, hvor langt vi vil kunne komme. Men jeg ved virkelig ikke, om vi overhovedet vil kunne komme videre fra noget som helst. Tænker bucket of axolotl. Det må være bare væk med axolotl. Vi tager bare en bucket. Er der et eller andet her, som vi bare lige kan stå i chesten? Det tror jeg, der er. Vi kan lige så godt bedre. Nu hvor vi alligevel er her. Jeg skal lave en gold helmet for en sikkerheds skyld. Og så jeg tager mad frem. Vi kommer helt sikkert til at tabe flere gange under fighten.
Så vi skal huske at løbe tilbage, og der er carrots her for det. Er der et eller andet, vi vil kunne bruge? Vi skal nok helt sikkert bruge blocks, så jeg står lige her lidt, og så er det her på miner, og så kommer jeg tilbage. Jeg tror, vi er klar. Vi kommer helt sikkert til at tabe, så jeg har kun taget halvdelen af vores inventory med. Bare for en sikkerheds skyld. Så jeg tænker, at vi egentlig bare løber herover, og så skal vi prøve den andre drage. Det giver ingen mening der for mig. Det har været så nemt at komme mig til, men nu kommer vi til desværre. Jeg har kun set én kamp med mig nogensinde klare Ender Dragen. Og jeg må bare sige, den kamp, den var hård. Så jeg skal prøve at hoppe herned. Vi har mistet en god chunk af vores liv allerede. Ja, jeg skal lige tage det her chorus fruit, bare lige for en sikkerheds skyld. Det tror jeg vil være dejligt. Nu har vi noget chorus fruit. Så teleporterer vi os overalt. Det vil være ret dumt, men alligevel sjovt og vigtigt. Normalt. Men hvad? Der er små øer. Så ikke normalt alligevel. Forstået. Så jeg tænker, at vi går herop. Måske lidt videre her. Okay, det er stadig normale End Island. Jeg tror måske bare, at det er sådan noget resten af islandsene, de måske har med. Eller en eller anden glitch, jeg ved det virkelig ikke. Okay, så vi tager og spiser brød. Og så begynder vi. Oh my god. Ender Dragen på dag 3. Det er normalt. Helt normalt, hvis jeg prøver det, så er det helt normalt. Der er intet specielt. Okay. Den percher. Oh my god, no. No Ender Dragen. Nej. Oh my god, det tager meget liv. Nej. Ingen emojis. Jeg tør ikke lave det emoji. Okay, så vi prøver bare at løbe denne her vej op. Okay. Vi gør det hurtigt lige nu. Går det fint. Det går fint for nu. Men går det hele tiden fint? Stort spørgsmål. Jeg venter på at finde ud af det. Og der tabte vi. Godt. Løb. Vores items er der stadig jo, så jeg bare gør det for en sikkerheds skyld. Okay, jeg har virkelig render distance højt op, så kan jeg godt forstå, at der er en smule lag. Men jeres løber, løb. Jeg synes det er ret sjovt. Det er sådan rigtig sjovt. Jeg tror ikke, vi kommer til at spille bedre på den her verden faktisk alligevel. Bare fedt. Hvis I gerne vil se det med at blive som det her, eller sådan, så skriv det. Oh no. Jeg ved hvad, jeg tror simpelthen det er mit call til, at vi ikke skal gøre noget alligevel. Jeg tror bare, at det bliver det for den her video. Vi kom til end, og det er faktisk alt, der behøves. Så jeg siger egentlig bare tusind tak, fordi I så med på den her video. Og så ses vi i næste video. Bye!